her to domsmænd, som er helt almindelige mennesker, som bliver taget ind i den her retssagsbehandling, for man kan sige at give retssystemet en vis legitimitet, at man får almindelige menneskers vurdering ind i retssager, så det ikke kun er professionelle aktører. Og det er virkelig det, proceduren går ud på, at skære sagen ud, sådan så at den er spiselig for almindelige mennesker. Det er utrolig vigtigt, og meget mere vigtigt end dommerne egentlig ved. Men det er utrolig vigtigt, at den tiltalte gør et sympatisk indtryk på dommerne. Altså, retfærdighedens gudinde, fru Justitia, har jo bind for øjnene. Og har en vægt i hånden, samtidig med svær. Hun har jo bind for øjnene, fordi hun skal bedømme sagen uden hensyntagen til, om det er høj eller lav, grim eller køn, sympatisk eller usympatisk. Og jeg tror, at dommer bilder sig ind, at det ikke spiller en stor rolle. Det er i hvert fald min forestilling. Men jeg tror, at det spiller en utrolig stor rolle, at den tiltalte gør et positivt indtryk over for retten. Men nu vil vi se jo. Morgen. Nå, hvordan går det? Spildt. Ja, det løser, ikke? Ja, det er godt til det.